gotiske tradition. Snakkede om den franske gotik, at den havde denne her, velafbalancerede forhold med, at konstruktionen blev udforsket og udfordret sammen med æstetikken. Så vil man se, at her i de engelske katedraler, så er det mere nogle æstetiske ting, som konstruktivt står sammen med det samme, at man siger, dristighed eller avancerethed, som man har i den franske gotik. England og Frankrig, det er der, man siger, at gotikken ligesom har sin højde. Selvom vi har andre katedraler i Europa, Køln katedral, der er jo ganske vist for ikke så lang tid siden, men det er den mest, den højeste katedral, den højeste rum i en gotisk katedral. Forhold med højden og højden er det højeste i Køln katedral. Den har også været under mig i 700 år. Vi ser Lincoln katedralen, og da jeg besøgte som ganske ung, jeg var første års studerende, og vi søgte den første gang, så er det meget fantastisk at se på, vi kan se marker ude på det her, så er det en lægebygninger, der er placeret rundt om katedralen, så man har den her virkelig middelalderlige fornemmelse, katedralen står der oprøjet op på toppen af bakken, rundt om det flotte, disse store huse, som er som om det er i moder, hvis det er små børn, der sidder på moder. Og ankomsten til det her oppe af bakken, den her måde, og så tårner, så kan kongens tårn tage frem. Når man kommer ind i det, så kan man se her, at man har nye vægtyper, som ganske vist ikke nødvendigvis er så konstruktive. Man kan se, inde i det har man det her, det er så i den yngre del af den typen. Man har altså stadigvæk en vis horisontalitet i at gå ned på den her måde. Så har man så vægt, der kommer op her, som sådan en palme, der sidder på den her måde. Man kan også sige, at det betragtes som en palme, hvis man sidder sådan, eller det betragtes som en stjerne, hvis man sidder på den måde sammen. Man får man sådan en planer, der stadigvæk bevarer den romanske stil med, at man gerne vil have et tværskib over på den her måde, og samtidig med, så vil det betyde, at noget af denne her, disse tværskib, der kommer ud, er med til at stabilisere murværket. Så man får altså ikke de vældig store strækkebuer og strækkepiller, der kommer ud som i den franske gotik, men derimod begynder man at bruge sådan nogle sidekepiller, som sådan en skivevirkning, som ligesom stabiliserer det fra. Det er det, man kan fornemme det her. Man bruger et blik til ligesom at skabe større stabilitet med det, i stedet for at det. Men det gør også, at rummet bliver mere uklar end i den franske katedral, fordi man virkelig så bliver desorienteret i retten, når det kommer. Og en af de mest voldsomme filmer er denne her katedral i Salisbury. Fra 1220, kan man se, så man har så tårnet placeret væk i stedet for netop ved indgang, og så får man det over selve det latinske kors, man ser så tårnet modsat i franske politik, hvor man kun havde meget lille styr, og stedet synes det bare var fuldt med sådan et tårn, mens tårnet var placeret her foran, så var så indgang blev den dominerende. Det er Constables maleri af Salisbury katedralen. Og hvis vi ser på den endnu mere, så har man så denne her korrundgang, så der er sådan tilføjet et kloster, hvor man har en korrundgang på det, og det baptisterier er et sted, hvor man kan blive døbt. Det er nogle baptisterier derovre. Og så har man så tværgående tværskibene, der kommer over, som skaber sådan en vis form for stabilitet i det her Derved får man jo meget, meget vis, og meget næsten ikke en strækning, hvor det går på en strækning her, men får ikke sådan en virkelig avanceret eller store strækning. Hvor man kan også se her, at det er rundkursivt i England, så er der stadig en horisontalitet, og det er den horisontalitet, ligesom den franske, der begynder at udvikle sig til en mere vertikalitet, altså en meget større strækning over. Så man kan se det på det, både man kigger i katedralen, at den har nogle mange horisontale linjer, så vi kunne sige, at det er en meget rundkubisk katedral, men hvis vi kan se, at der er søjlebunden, der gør det hele vejen sådan her, så vi kunne se, at det er en senere rundkubisk katedral.
sige, det primære sådan udvikling af den konstruerede ring. Strækkepiller, der også set, at vi kunne have helt nødvendigvis går helt op til, som man siger mig i det franske, at jeg ligger ud af det franske. Så går så korovergang, der sidder sådan her, på en tårne. Der får man så forskellige katedraler. Jeg kan se her, at man virkelig over mod idémotivet. Og her i ekstra katedralen er det som om, at man bliver nødt til at have noget inden, der ligesom holder burene fra hinanden, så der er mest over for konstruktivt virkelig inden i kirkerne. Mange af disse kirker begynder også at få nogle tilbygninger, som man kan ud af, at konstruktivt ikke kan bære, så bliver man nødt til at sætte noget andet over efterhånden, så begynder man at indarbejde i hjernen, hvis der ligger nogle trækbånd i systemet. Så deres stabilitet er altså hvad kan man sige, begrænset i forhold til æstetikken. Jeg kan se, at det risker, at man får de billeder helt fra, hvad det nu er, at man får sådan nogle på den her måde. Kommer vi så til King's College Chapel, som ligesom er Cambridge, som var betragtet som et mesterværk ude på den her tid. Og det er altså det, der vil over en senere politik. Det er, man sidder her ved floden i Cambridge, op ad en af disse universiteter, og så er den lokale kirke tilknyttet universitet, og man kommer ind i det, så kan se det her, i troen store. Ja, så hedder det Easter Egg, det er nok til sådan en spansk del. Det er ligesom den mest avanceret, det er den. Det er ligesom slutpunktet næsten på vævesystemer, at man får en, der er dekorativ. Og faktisk, når man begynder at se på det, så bærer de en ting, de bærer kun sig selv, de bærer et tag eller noget som helst. Tag er holdt op af nogle gæber, der er placeret længere op, og der er ligesom en tagkonstruktion, kan man se. Så det er kun en form for rummelig dekoration, kan man sige. Altså konstruktionen bliver mere og mere lystrig fra at være konstruktiv til netop om jeg er noget dekorativ. Og I kan også se her, hvordan den har disse gæg, så der bliver en vis skivevirkning i den her retning, stabiliserende virkning, og så får man så nogle gæg til den her retning, der kommer nede, der ligesom stabiliserer den nedre del, så der kommer sidestabiliserende virkning. Og det er højdepunktet på denne her engelske politik. Den engelske politik er noget, der følger hele vejen op, og man får altså noget, man kan kalde den perpendikulære stil, og så får man også noget, man kalder den neogotiske stil. Neogotikken, som laves af Perkin, som kommer helt op i den industrialiserede periode op i 1800, op i